Volkswagen. Watch and learn. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Og jeg siger folk, så er det typisk kvinder med små hunde i håndtasker. De sidste 15 år har været en ørkenvandring i dårligdom og middelmådigheder fra Fiat side. Hvis Fiat Panda var en skovl, så havde jeg smidt skovlen ud og købt en ny. Og for helvede, din skovl. Der har heldigvis været glimtvise lyspunkter. Mit bud er, at det gik helt galt for kvaliteten hos Fiat i 1990, da de lancerede Tipo. Tipo så fin ud, men italienske Magneti Marelli havde tømt sit tredje rangs elektronikaffald ned i motorrummet på den. Fiat Tipo burde kun kunne købes sammen med et Fiat abonnement. Fiat var modig nok, for eksempel med Fiat Multipla. Multipla lignede noget, som Svampebob firkant kunne have et crush på. Men den kørte vist godt, og så var den genialt indrettet. Problemet var bare, at de fleste hellere ville have en kønssygdom end en Multipla. Køberne forstod den ikke, og Fiat forstod ikke køberne. Den her var til gengæld til at forstå. Men heldigvis, så er den billig. Er der lyd på? Den havde en gearkasse for helvede. Det er lidt ligesom at slå terninger. Det kan være, du får en 3'er. Det kan være, du får en 5'er. En anmeldelse, som Fiat-forhandlerne ikke så godt kunne lide. Men den her, Fiat 500, den kunne køberne godt lide. Selvom den selv efter 2007-standarder var en middelmodsband. Men det var køberne da skide ligeglade med. Så folk købte den i vildskab. Og jeg siger folk, så er det typisk kvinder med små hunde i håndtasker. Du skal nok interessere dig bare en smule for biler for at kunne se, at det her det er en ny Fiat 500. Og den skilter heller ikke med, at det er en elbil. Og kun en elbil. Der er to batteristørrelser. Et lille batteri, der på papiret giver 180 km. Og større, der giver 320. Fiat 500 fås med 95 eller 118 heste. Det her er den med 118 heste. Og den er rigelig hurtig. Den kommer i tre varianter. Den her. En cabriolet. Og så kommer den med en dør i venstre side. Og to i højre. Og når du så skal have børnene ud, så åbner du denne her dør. Og så åbner du denne her dør. Og så vrister du dit barn ud. Pisse upraktisk, fordi du bliver lukket ind mellem din nye Fiat og den bil, der står ved siden af. Men skide ved med det, for det er jo cool. Kabinen er også cool. Og Fiat er ikke faldet for fristen til at droppe samtlige knapper. 1, 2, 3, 4, 5, 36, 37, 38, 39 med dørhåndtagene. Og så har de styr på softwaren. Jeg synes bare, det er cool, at du kan køre med to aktive telefoner på én gang og switche fra den ene telefon til den anden på sekunder. Det er en Fiat. Alt burde gå galt, men det går ikke galt. Watch and learn, Volkswagen. Systemet bruger længere tid på at putte end din mormors PC fra 98. Det her det er ikke en tysk fanklub fra morgen til aften, vel? Jeg ved godt, I ikke kan lide det. Og alt imens du ser Folkevogn og Audi slikke på kvaliteten. Du kan høre det. Så vælger Fiat altså at gå den modsatte vej. Opad, og så er der lige bagsædet. Eller hvad vi skal kalde det. Det er nærmest på niveau med det bagsæde, du finder i en Porsche 911. Det går lidt bedre heromme. Bagagerummet holder, og det samme gør rækkevidden. Fiat påstår, at den kan klare 320 km. Glem det. 250 km om sommeren og 180-200 km ved blandet kørsel om vinteren. Og så kan den lade med op til 85 kW, når du er på farten, og 11 kW herhjemme. Og så ved jeg godt, at Mazda og Honda-forhandleren måske vil forsøge at forklare dig, at 3,6 kW hjemmeopladning er rigeligt. Men det er det ikke. Og den eneste grund til, at han siger det, det er fordi, han ikke selv har ejet en elbil. Fiat 500 kører langt bedre end før. Den er faktisk sjov. Den er kvik, og den er støjsvag. Men affedringen er for fast. Det her kunne Fiat til gengæld godt lære noget af Honda. Det her det er en bybil, så du er bare nødt til at tage højde for, at kommunerne ikke har råd til at reparere på vejene længere. Fiat 500 koster for 190.000 kroner med det mindste batteri. Det gør den ikke til den billigste elbil på markedet. Det er nemlig Fiat Mi. Men Fiat 500e er langt mere moderne bil. Den har for eksempel vandkøling af batteriet, et bedre varmesystem og et helt opdateret infotainmentsystem. Den her bil, den bliver et hit. Og en af grundene til, at jeg tror, at Fiat kommer til at overleve. Der er håb forud for dig, der elsker Fiat, og for Fiat.